Det var dyr, sådan her. Kostede vist 20 kroner. Jeg står de der lidt bedre oliven, jeg har købt som snack. Så 12 kroner. 14 kroner. Så er der to mere samyaki her. Så billig mælkechokolade, der skal gå ned på køl. Og så er der tre samyaki har jeg fået. Jeg har ikke fået, jeg har købt det. Yes, sidste kasse. Det kan da godt være, at der er. Det kan da godt være, der er 50 sovjetter her. Det ser bare ikke sådan ud. 50 pakker sovjetter og 50 pakker lomletter. Det ser da ikke ud, som om der er. Jeg har bestilt 40 hver, 40 og så en anden en, 10 hver en anden pakke. Der er altså tre ordre. Jeg tror ikke, jeg har fået det hele. Der var mit løg. Jeg tror ikke, jeg har fået 50. Jeg tror kun, jeg har fået de 40. Der var vægt mit suk. 2 kilo brug af. 2 kilo løg. Nej, jeg tror ikke, der er 50 af hvad det er. Yes, lad os få de kasser væk her. Nu kan jeg stable dem op igen her. Yes, men det var der. Og så skal de ned i mit kælderrum. Jeg skal lige have mit markader af, der nåede mit navn og græs. Jeg har været af på alle kasserne, inden jeg smider kasserne ud, skal jeg have mit label med navn og adresse på. Yes. Men er der en kasse ud her? Nu står vi 11 kasser. Den er tom nu, så kan jeg lige lægge den op her. Jeg skal lægge den på langs. Yes. Det kunne jeg lige. Uha. Yes. Nej, jeg fik lige plads til den der. Det skal bare smides ud, men det gør jeg så ikke nu. Og yes, jeg vil lige skifte de handsker, vi lige af her. Så vil jeg have vasken her. Yes. Jeg har lige taget de handsker af, og så vil jeg lige vaske mine hænder, og så vil jeg tage nogle nye handsker på. Så lukker det der, så vasker lige mine hænder her. Jeg skal lige have noget drik her. Ja. Nå, jeg vil have nogle handsker på igen, når jeg begynder at røre alt det der. Det skal jeg ikke lægge sådan her. Jeg tager et glas cola. Nej,
noget af sådan mad er der. Der er jo 4 kilo kartofler. Der er 2 kilo løg og 2 kilo gulerødder. Ja, så er der de der brød der. Der er jo, jeg har brød nok til at blive mål, det har jeg. Men der har jeg så ikke noget smør. Men man kan ikke få alting, når man ikke har penge nok i skov. Vi er i gang med video nummer 3. Yes. Nu rører jeg ved mit stativ her. Jeg tror faktisk, jeg vil lige ud og vaske hænder igen. Jeg har lige rørt ved mit stativ her. Det kommer jeg til mange gange. Yes. Yes, jeg vasker lige hænder igen. Så vil jeg tage nogle handsker på. Flytte den her. Nej, det må bare så blive 4 dele af video. Jeg kan altså ikke gøre det. Jeg har helt forpustet og varm. Og yes. Eller gør det stille og roligt. Brugsen står og bliver dårlig og sveder og sådan ting. Nej, jeg tænkte faktisk, at jeg vil have de her åndssvage bukser af, så har mine shorts på. Jeg er jo 30 grader i min lejlighed nu. Men de er lige i nummer for stærre X-Lars, det skulle være 2X. Det var det, det er det så ikke. Men der er jo shorts, det er bedre end jeg render rundt i underbukser. Nu er der noget, der gik i stykker. Yes. Fået shorts på her. Så lidt der skal mine sokker af. Jeg er ikke færdig nu. Jeg skal have sat det mad til side på den måde her. Yes, lad os lige få de åndssvage sokker af her, så. Klokken er 10.05. Yes. Nej, sat noget af det her væk her. Jeg har en lille smule kartofler her. Yes. Lad os starte med at få gulerødder ned her. Og prøv lige at åbne mine poser her. Så de får noget luft. Nej, jeg tænkte på en af poserne. Gulerødder kunne jeg lige skrælle og lægge i fryser. Gør vi ikke lige nu. Nå, lad os lave et nyt hul. Jeg kan ikke finde det. Så vi kan have de kartofler, der ligger her måske. Det kunne være godt. Hvis vi kunne det, så kan jeg det. Yes. Så løg. Jeg tror, vi kan have det hele her. Super godt, men de løg holder så mega lang tid. Yes, så der rosiner skal væk på køl. Må vi lægge herinde her. Og yes, første omgang, lad os bare få det ind et eller andet sted. Det er min snack, oliven her. Har vi nogle ekstra. Yes, oliven kan vi stille herop. Har vi pålæg her.
Lad os bare få det ind i skyggen her. Jeg kunne også ligge ovenpå her, men det kan ikke stå i to lag. Det kan selvfølgelig også ligge ovenpå. Lad os bare få lidt for stillet op her. Så må du stå her. Sådan her. Nå. Asia. En bønne. Ananas. Ristet løg. Køleskabet. Nej, den sidste smør. Jeg har ikke mere smør. Og friskposer hernede. Yes. Skål. To poser chips. Hvor skal vi lægge det? Vi kan lægge det i oven her på her. Bare lægge det her. Der. Yes, så har vi alt det her. Tilbage til brød. Jeg har nogle nettoposer. Jeg har de her store nettoposer her. Lægge nogle af dem ned. Jeg kan ikke flytte rundt på det der skærebrænd. Lad os smide på gulvet her. Det er ved at vejen her. Så. Nej, lad os fylde posen op her med det her. Det problem er, at min stue er op på 30 grader. Jeg kan lægge det op på toppen af skabet, det kunne man nok. Yes, så skal jeg have fat i den skammel igen. Men lad os lige få det i nogle poser. Det er mit brød til hele tiden måned, det her. Det er jo vigtigt. Det er jo rigtig vigtigt. Yes, jeg kan lægge, der er fire pakker baguetter. Det kan jeg lægge ind i min... i det andet. Lad os lige lave en pose med. Med det der. Og lægge det op på toppen af skabet her. Der er fire pakker chips. Nej, lad os få holde maden væk fra min stue. Der ligger jo 30 grader derinde. Jeg vil spørge, om mit hot tip smelter. Yes. Så har vi fire pakker chips gennem et andet sted her. Proppe de her baguette ned her. Nej, der er jo brød nok til april. Det er der. Lad os få den op på toppen af mit skab her. Der skal vi hente skam igen. Nej, der er ikke 50. Der er ikke 50 pakker. Det tror jeg ikke, der er. Jeg tror kun, der er 40 hver. Ved du hvad, jeg gider indtil ikke at tælle det. Yes, lad os forsøge at få det op. Yes, ved du hvad, jeg tror bare, at stille kameraet, så ikke falder ned og sådan ting. Det er nok mere vigtigt. Og det er selvfølgelig nogle chips. Det er der vejen her. Lad os få dem op her. Yes. Yes. Nej, lad os bare stille chipsene op. Vi har
Jeg skal godt, der er ikke plads til noget som helst nogen steder. Lad os komme ned igen. Nej, jeg har lagt herop. Så lad os få stolen ind igen her. Yes, vi kan bare kalde videoen Parker 12 kasser.